I'm Truls Lie, on my way to meet filmmaker Jørgen Leth at his home in Haiti, where he has been living for the last 20 years. The Danish filmmaker has made over 40 films and worked as a foreign correspondent. His films encouraged me to make this existential portrait with philosophical questions about life. When I met him, Jørgen was making his new film, Erotic Man. But little did I know that I was following a man about to face an approaching catastrophe in Haiti and his possible downfall as a filmmaker. Ja, jeg tænker på den her film som en meget farlig film at lave. Ikke moralsk, men mere for mig som kunstner, fordi det er svært at lave den, simpelthen. Det er svært at lave den. Jeg kan lige så godt havarere på den. Jeg føler mig som om jeg står på randen af en afgrund og kan styre den ned. Jeg var der allerførste gang i 81, og der skulle jeg lave en spillefilm, der hed Udenrigskorrespondenten. Og den ville jeg gerne lave i et land, hvor der var vanskeligt, altså hvor der virkelig var en krise. Og der havde jeg lige læst Graham Greene's The Comedians. Jeg følte mig tiltrukket af det, den bananrepublik, der blev udmalet af Graham Greene, så levende i den bog, og politiske terror og og også voodooen og Tom Akut. Hele det der tintinagtige univers, som Graham Greene skildrer i The Comedians, det vil jeg gerne opsøge. Jeg har selv lige været igennem en dyb og langvarig depression, der er taget halvandet år af mit liv, og som jeg på et tidspunkt ikke troede, jeg kom levende ud af, simpelthen, og efter en skilsmisse. Og jeg følte en trang til at lave om på mit liv. Så besluttede jeg mig for at slå mig ned i Haiti, som jeg havde en meget god fornemmelse af for mig, at det ville passe mig godt. I chose to read Jørgen through the philosopher Kierkegaard, who has separated human life into desire, doubt and despair. De der begreber, som Kierkegaard stiller op, lysten, tvivlen og fortvivlelsen, de er alle tre til stede i mit værk. Lysten til at realisere sig selv, lysten til at tage verden i besiddelse, lysten til at forføre en kvinde, eller lade sig forføre en kvinde. Jeg synes, at Kierkegaard rører jo ved nogle fantastisk interessante ting, som virkelig vedrører mit værk. Også selve ideen om forførelse, det er jo også noget, man kender enormt godt som kunstner. Man vil gerne forføre, både som menneske og som kunstner. I am establishing a word game with Jørgen in his swimming pool. My first keyword is ice. Til at se med, til at opdage med.
Forførelsen har jo sin egen stærke kraft. Jeg er selvfølgelig meget interesseret i, at jeg har mit eget talent for at forføre. Og jeg er også meget glad for, at jeg altid har selv været til rådighed for at blive forført. Der er intet, jeg hellere vil, end blive forført. Det er blevet mange gange i livet. Det har mange gange været det afgørende moment i mit liv. Jeg har altid orienteret mig sanseligt i livet. Det er derfor, jeg er, hvor jeg er. Det er derfor, jeg har været igennem så mange vanvittige situationer og ruineret mig selv et par gange og sådan noget. At jeg har forlist noget, men jeg har også oplevet fantastiske ting. Jørgens films are aesthetically perfect, detached, elegant, like paintings in a gallery. His breakthrough came in 1967 with a short film called The Perfect Human. Perfekte mennesker er et mål, noget man stræber mod, og også en idé om at lave en film om noget illusorisk. Og definerede mig tidligt som en polemisk rolle i det danske åndsliv. Æstetisk var jeg dybt irriteret over socialrealismen. Vi søgte inspiration et helt andet sted, nemlig i reklamefilmens verden. Den er interesseret i at flytte personer ind i et vakuum og se handlinger meget tydeligt. Nu er musikken borte. Den anden ting, reklamefilm så rummer, det bliver så mere ironisk, det er, at de rummer hele tiden, kan man sige, forestillingen om at blive mere perfekt til at leve, ikke sandt? Men vi lavede vores egen kunstige miljø i et studie, og begyndte at iagttage personer under mikroskop, sådan set. Putter nogle ting ind, og en skuespiller, som skal gøre noget med den ting, og så videre, nogle enkle handlinger. Min intention var at lave et billede af Danmark, som gik imod den her traditionelle dokumentarisme fra socialrealistiske miljøer. Der skulle ikke være nogen triste problemer. Der skulle ikke være regnvejr. Det skulle alt sammen være som i et glansbilledalbum. Men det rummer jo en masse ironi. Det rummer en masse poesi også, heldigvis. Og det tror jeg håber er det indtryk, der kommer mest ud af filmen, at det er en poetisk besyngelse af Danmark. Jeg følte, at jeg gjorde oprør mod dokumentarfilmens form og dokumentarfilmens normale måde at forholde sig til virkeligheden på. I'm following Jørgen when they are shooting a scene for his new film together with his young Haitian lover called Shilane. Jørgen has labeled Erotic Man his cinematic testament. He started with this film project 10 years ago. Altså erotikkens betydning i mit liv er enorm. Det er som om, at jeg kommer til erotikfilmen på et tidspunkt af mit liv, hvor jeg har en trang til at gøre status over den drift eller den undersøgelse. Og jeg har altid orienteret mig efter erotikken. Mange af mine vigtigste beslutninger er taget i forbindelse med erotiske besættelser. When Jørgen came here the first year, he came as a married man with his wife and kids. You know, it took him quite a while before he had Asian girlfriends, actually. And I think it was the best thing which ever happened to him in terms of understanding the country. Because I am a firm believer that sexual contact is a shortcut into knowing somebody, or knowing somebody even from another culture. Because it's the most intimate and direct way to know people. There is no bullshit there. Jeg har altid følt mig tiltrukket af
specielt af kvinder fra den her del af verden, fra den karibiske verden, fra den sydamerikanske verden. Og det har jeg ligesom taget konsekvensen af, kan man sige. Det interesserer mig, det spirer min nysgerrighed. Jeg skal pires for at lave noget. Eroticism? Erotisk, det er et sprog. Erotik er et sprog mellem mand og kvinde. Prøve at dissekere sig frem til en forståelse af, hvorfor erotikken betyder så meget for menneskenes liv. Den her film, den er et forsøg på at behandle det emne. Jeg tror, hver gang man starter en alvorlig kærlighedshistorie, så tror man på den varige kærlighed. Og så varer den alligevel ikke evigt. Det er min erfaring. Det har hver gang været med den illusion, kan man sige, at det her er den endelige, det er vejen til lykken. Det er en stor befrielse i at elske. Det er en befrielse. Det er der, hvor man bliver fri for sin egen krop, sin egen samvittighed. Man glemmer sig selv. Når man elsker, så glemmer man sig selv. Det er der, befrielsen ligger. Det er den følelse, som jeg altid har kendt, når jeg elskede et andet menneske. Og døden har jo en tilsvarende befriende kraft. Når man dør, er man befriet fra sit liv. Man vil gerne have kvinden, og man mærker, at jo mere man giver, jo mere vil kvinden have. Og det kan man samtidig, det kan samtidig næsten være altså, en følelse af kviksand. Ja, det er godt. Det er altid. Det er jo et spil, der foregår. Og jeg har den fordel, at jeg er hvid og betragtet som velhavende. De kvinder, jeg har haft samkvem med, de er fra den lavere mellemklasse i Haiti. Det er klart, at der er socialt trappetrin i det. Der er en tiltrækning bare ved de muligheder, de statusmuligheder, det giver at have et forhold til en hvid mand. Man indgår i et socialt spil, og man spiller muligvis med nogen, som er meget dygtige til at spille. Men man må også spille med. Man må ikke være for hård. Man må ikke være for ubøjelig. Det har jeg lært, og det synes jeg er en rigtig god lærestreg for et vestligt menneske. Løgnen er et vigtigt element i den dialog, man har med mennesker i Haiti. Det må man acceptere fra starten. Men det er jeg vant til. Det accepterer jeg fuldt ud som en del af spilleterrænet. Og samtidig kan jeg føle, nu bliver jeg taget ved næsen. Det føler jeg ret tit faktisk. I Haiti er der mange løgne. Der bliver løjet for befolkningen hele tiden. Majestit var en djævel, en folkeforfører, en retoriker med et stort talent. Jørgen made himself extremely unpopular in Denmark in 2005 with a memoir, Imperfect Human, where he openly wrote about his sexual encounters with young black women. Jørgen, I never had to seduce any young girl.
they would line up at the door, you know, to take the their chance to have an affair with him. So he never, you know, seduced anybody. He never raped anybody. He just say yes. Remorse. Ja, det kan man jo godt have. Man kan godt have dårlig samvittighed, og det er en belastning, hvor man prøver at komme af med igen. Jeg har ikke nogen særlig dårlig samvittighed. Jeg synes ikke, jeg lever på en måde, som burde give mig dårlig samvittighed. Jeg lever på en måde, som jeg godkender selv. You want young flesh, it's gonna cost you. And sometimes he pretends he's okay with it. But I doubt it sometimes, you know, because he falls in love all the time, really, completely. And probably, you know, he pretends he's so cool and he pretends the whole money thing is okay, it's okay. Yes, it's okay, sometimes it's not. Ja, prostitution er slet ikke inde i feltet for mig. Overhovedet ikke. Det ord er ikke aktuelt i forbindelse med de forhold, man har. Jamen, jeg har haft i Haiti eller andre steder, det er noget, eller specielt i Haiti, det er ikke noget med prostitution at gøre. Det er ikke en vare, man køber. Det er det ikke. Altså at have sex med en ung, smuk kvinde, det er ikke en vare, man køber. Det er en total misforståelse. Men jeg kan godt lide at være gavmild. Det kan jeg godt lide. Jeg synes, jeg er en fornøjelse at være gavmild over for en smuk kvinde, som elsker mig. Og som jeg er forelsket i. It's not only money, that's true. It's also the fatherly figure. He means, you know, financial help, but also protection, moral protection. If you do those things, it's complete mutual consentment, and everybody gets their share of whatever they look for. I don't think it has to be such a big deal or such an immoral behavior. And I think that all men dream about that anyway. I don't think Jørgen is special. He's just very open about it. Shame? Skam, det er en meget ubehagelig følelse. Og hvis den pålæmpes af andre, så er det ikke sikkert, at den dur til noget. Jeg har ikke noget problem, synes jeg. Jeg har kærester, og jeg har veninder. Hvis jeg ser ud over mine venskaber, så er nogle af mine bedste venner, det er kvinder. Og det er fra arbejdssammenhængen specielt, men også fra tidligere ægteskaber. Altså, jeg har en masse kvindelige venner, og de betyder meget for mig. Jeg føler mig enormt godt tilpas med kvinder. Jeg har taget alle mine forpligtelser i forhold til de elskerinder, jeg har haft i Haiti. Det er jeg meget bevidst om, og synes, jeg er en meget fin historie. Jeg ved, hvad jeg får ud af det, og de kvinder, jeg er sammen med her, de ved også, hvad de kan få ud af det. Og det formindsker altså ikke kærligheden. Det er det, som mange misforstår i Danmark, i det danske miljø. Dorothy? Dorothy var en vidunderlig veninde. En kæreste, som jeg havde i mange år, og som jeg har oplevet vidunderlige ting sammen med. Oui. Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. Je t'aime. Jeg har jo ikke engageret mig med Dorothy som elskerinde for at flytte tilbage til Danmark. Så jeg synes, det forhold hørte til et andet sted simpelthen. Og jeg respekterer meget hendes ambitioner. Hun har brugt mig til at klatre op, kan man sige, i samfundet. Det er mit projekt, det er mit ulandsprojekt. Det er at hjælpe Dorothy til at finde en plads, en bedre plads i livet. Jeg prøver at hjælpe dem alle sammen, dem jeg har haft forhold til. Og også nogle, jeg ikke har haft forhold til. Alle haitianere vil ud af Haiti. Og det lykkedes for hende. Desire? Lyst. Det er man heldigvis udstyret med. For mange år siden, da jeg led af prostatacancer, der troede jeg, at det var slut,
Og så tænkte jeg med stor ro på. Jeg tænkte, det er da også okay. Det er ligesom Bunuel siger, så slipper man for det besvær med kærligheden, med erotikken, ikke sandt? Så for mig var det en ekstra gevinst, at erotikken vendte tilbage så kraftigt, som den gjorde for mig, at jeg stadig kunne være en god elsker. Jeg er indstillet på, at det kan også æbbe ud. Det kan også være, at der kun tilbage er en sympati eller sådan noget, men altså, lige nu føler jeg mig meget i vi gør. Watching Jørgen making this film, I question why he was insisting on his own male perspective and not any of the black women's. Den her film er jo ikke en retfærdig film. Det er ikke en film, som ser det både fra mandens synspunkt og kvindens synspunkt. Det er jo ikke sådan en film, jeg laver. Jeg laver en film set fra mit synspunkt. En mands synspunkt. Men jeg er meget bange for filmen, og det er måske fordi den betyder så meget filmsprogligt. Altså hvor langt man kan gå med filmsproget. De der begreber, som Kierkegaard stiller op, lysten, tvivlen og fortvivlelsen, de er alle tre til stede i mit værk. Tvivlen er der jo hele tiden i mit liv. Der er hele tiden tvivlen, ellers ville jeg have lavet Det erotiske menneske for mange år siden. Og det er ikke en tvivl om det moralske rigtige, men det er en tvivl om, jeg kan. Om det er muligt at komme til at fortælle rimeligt på den og den måde. Han er en stor dansk digter, og jeg var nervøs for at lave den film. Og han sagde så til mig, din kølige distance passer fantastisk godt til min overophedede poesi. Det svarer til en arbejdstanke, jeg ofte har haft. Og det er, at der opstår en gnidningsvarme mellem koldt og varmt. Det største ideal for mig, det er, at en film skal ligne et digt i sin tilblivelse. Et digt, der starter med øverste venstre hjørne, og man aner ikke, hvor det ender. Og det er selvfølgelig vidtløftigt at sige, at det kan man bruge som film også, men det er faktisk det højeste mål for mig. Et højt punkt for mig, det er Warhols evne til at ikonisere nogle trivielle ting. Det var meget inspirerende for den gruppe, jeg hørte til i 60'erne, og som jeg stadigvæk. De inviterede trivialkulturen indenfor i kunsten. Jeg synes, den scene rummer mange elementer, mange anekdoter, mange lag. Altså, det, der sker, det er, at han skal spise en hamburger. Og det har han jo forstået fra starten. Og det er en ren Warhol-handling, kan man sige. Da han så går i gang, så ved han jo også, ifølge sin egen æstetik, sin egen kunst og det jeg forstår ved Warhol og ved John Cage, at hvis det først er startet, så kan det ikke oprydes. Så skal det gennemføres. Det ved han. Det er en spilleregel. Men der har vi glemt, jeg har glemt fuldstændig at give ham noget vand og skylle munden med. Og så bagefter, så er der den der lange, mærkelige pause. Han ventede på et signal. Og de ting, de sker, uden at de er fuldstændig planlagte.
eller det er den åbenhed, som jeg synes, jeg etablerer med min måde at filme på. My name is Andy Warhol, and I just finished eating a hamburger. I'm Albert Maisels. I've been making documentary films and still doing it now. I've been doing it for 40 years, and I live in New York City. Rejsen tilbage til Amerika 20 år efter, hvor jeg laver nye 66 scener en gang til, i nogle tilfælde med de samme personer og de samme steder. Det var min fotograf, som foreslog det, og jeg tænkte, jeg var dybt skeptisk i starten. Jeg sagde, hvorfor skal vi det? Det er jo en klassiker, den er lavet. Men jeg blev efterhånden overbevist om, at det var en utrolig udfordring at gå tilbage til de samme steder, at prøve at trække mere ud af det. I en næsten metafysisk ønskedrøm om, at tingene har forvandlet sig, eller vores syn, vores fordybelse, vores sensibilitet har forandret sig. Der er mange, der vil gøre det til et rent æstetisk projekt, fordi der er så meget sanselighed involveret fra min side. Men jeg mener virkelig, at jeg kan ikke tage på mig, at jeg er den rene æstetiker i den forstand, at jeg har mistet enhver fornemmelse for ansvar eller tage del i livet. Og sådan. Det er et eksistentielt projekt, og det handler om at komme videre i livet og forstå livet, forstå sit eget liv. Jean-Luc Godard. Den store opfinder, den store digter. Elsker Godard, og jeg har altid følt, at han var en broder, fordi jeg synes, vi har fulgtes ad. Jeg har ofte stået i den situation, at jeg synes, han laver noget, som jeg selv havde tænkt at lave. Og i andre tilfælde har jeg lavet noget, som han senere gentager. Når jeg så en Godard-film, så følte jeg altid, at det var som om, der var taget en hinde, altså der var taget en hinde væk fra biograflærret. Det var som om, jeg kom tættere på. Der var et eller andet mærkeligt, der skete, et optisk bedrag. Det var jo en verden, som jeg i den grad var interesseret i, og i den forenkling, der lå i minimalisme, der lå i det. Og så er det klart, at det blev også hypnotisk at se hans og Coutards fantastiske kameraarbejde. Og det var, jeg var optaget nøjagtigt det samme ting. Min fotograf Ole John og jeg var optaget, og det man kan se det i de tidlige film, du kan også se det i Det Perfekte Menneske, at vores måde at lave traveling shots på, eller zoom, det er intet at gøre med, at med den klassiske funktion for en zoom, at gøre opmærksom på et eller andet. Slet ikke. Nej, det er ren musik. Godard, der lavede de store mesterværker der i 60'erne, som jeg beundrer alle sammen, inden han gik agurk politisk, ikke, og begyndte at snævre sig selv ind. Der er en masse koder indlagt i mine film, det kan jeg i hvert fald sige dig. En masse koder, der er for eksempel citater af malerier, af Matisse, der er direkte citater, lad sig sange med at se, jeg ved ikke, om du har set det, opdaget det, altså, men der er mange, mange citater lagt ind. Jeg tror, at Greenaway, det er måske den eneste, der gør sådan noget. Jeg ser ikke meget af hans værk, men jeg vil tro, at han også leger med den slags referencer til kunstens univers. Play. Det legende menneske, det går ud på, at man leger sig frem i livet. Man bruger legen til at orientere sig med, og at legen er vigtig som dialog mellem mennesker. Jeg tænkte på lejen som en måde at finde frem på i livet. Jeg har i hvert fald hele tiden følt, at det er en vigtig del af min strategi, altså arbejdsform, at jeg kan lege mig frem fra det ene til det næste trin. Det er fantastisk terræn i livet, at der stadigvæk er plads og tid
til at man kan lege, altså at bruge tiden til at få den til at gå, det er legitimt, og det er en del af legeuniverset. Men her har vi også et stykke tid, der bare skal bruges, der bare skal gå, og ikke nødvendigvis bruges til noget fornuftigt. Og det er sådan set et statement, som jeg gerne vil stå ved, om at det jo ikke altid er, at fornuften er den vigtigste værdi altså i livet. For starten så oplevede jeg sporten som et teater, som et menneskeligt teater, der er, hvor alle menneskelige egenskaber og dyder udspilledes. Jeg vil absolut fremhæve netop mytologien i cykelsporten, og reglerne er jo en vigtig del af mytologien. Det er jo vigtigt, at altså, der er også regler i livet. Men i sportens verden, der er det hele jo klart og skematisk, og ligesom en grundlov. Og det fascinerer mig ganske simpelthen, og det er jo på samme måde, som jeg bruger regler i mit filmiske arbejde, så beundrer jeg regler, og folk, der fylder regler ud på opfindsomhed. Det erotiske menneske er jo helt klart en af de vanskeligste opgaver, jeg har overhovedet påtaget mig. I den film ønsker jeg jo, at antropologen så forestiller mig, at antropologen taber distancen på et eller andet tidspunkt af sin undersøgelse af verden, sanselig og kulturhistorisk undersøgelse af forskellige kulturers forhold til erotik, men jo også konkret erotik. Der forestiller man, at han mister distancen, at det kommer for tæt på. Sometimes you have to kind of, you know, it's like a balloon, you know, you have to bring Jørgen down, because he can kill you with his ego, you know. And I don't think without ego you can accomplish anything. If you have no ego, you say, oh, who am I, you know, to try to do things. So this ego might be unpleasant sometimes. For friends and family and whoever, you know. But it is the ingredient to do things, otherwise you never do things, right? Lars von Trier. Von Trier. Den her meget påtaget afstand, som du har, fra de ting, du beskriver, kunne jeg godt tænke mig at komme lidt til livs. Jeg kunne også godt tænke mig at sætte din moral lidt på prøve. Ja. Han havde den illusion, at han kunne nedbryde min iagttagerrolle. At jeg ville, hvis jeg satte mig i direkte nærheden af en elendighed, som er himmelråbende og som er gribende, at jeg så ville bryde sammen. Han siger, at han stoler på min lutheranske samvittighed. Det er meget drilsk af ham, for jeg er jo ret temmelig ureligiøst menneske, men han har ret i, at der er sådan noget, der ligner en lutheransk samvittighed, som får mig til altid at gennemføre det, jeg har sat for mig. Jeg synes, Lars von Trier er sentimental. Han tror, at man ikke kan lave den scene. Han tror, at det afsmitter på mig på en grad, som får mig til at bryde sammen af moralsk anfægtelse. Men det sker ikke, fordi der er altså en coolness over for opgaven at gennemføre et stykke arbejde, som aldrig svigter. Og jeg er ikke sentimental. Og det er det, han er, synes jeg, Lars von Trier, i den vurdering der. Det viser sig også samtidig i hans melodramatiske træk, at han har et drag af sentimentalitet samtidig. Moralen er ikke død i min verden. Gud er måske død, altså i den forstand, at jeg ikke har nogen religiøst gen, men moralen er ikke død. Og moralen er heller ikke død i mit arbejde, men den er jo en medspiller, en samtidig skjult, kamufleret medspiller i alt, hvad jeg laver. Men jeg har aldrig nogensinde haft en trang til at opdrage andre mennesker, eller at,
at jeg aldrig været overbevist om, at jeg havde nogen som helst forklaring på livet, som jeg kunne berige andre med. Det har jeg, den illusion er, har jeg ikke, den driver mig på ingen måde. I tilfælde med de døde på gaden, der er der kun én måde, jeg kunne filme det på. Jeg kunne forestille mig at filme det på. Det var at skildre en anden fotografs arbejde med døden. Det ville være meget svært at filme ligene direkte på og uden noget imellem mig og ligene. I did not even realize at the beginning he was doing that. I thought he would just come along with me to do the video while I was doing the pictures. I was not aware he was filming me. I thought he was filming the same thing as I was doing, you know. I never pretending that showing misery will change misery. And in that sense, maybe I am also close to Jørgen, who is an observer of life. We're both observing, so maybe our very position, him as a movie maker and me as a photographer, was very close in that sense, because we like to look. We like to show, we like to expose. Hunger? Sult kender jeg ikke så meget til, men det er, jeg kan se sult i den verden, hvor jeg lever, og jeg kan se den til daglig. Personligt sulter jeg jo ikke. Looking from Kierkegaard's point of view, I'm wondering if Jørgen's despair that nothing matters comes from a life with too many observations and reflections. De der begreber, som Kierkegaard stiller op, lysten, tvivlen og fortvivlelsen, de er alle tre til stede i mit værk, eller mit arbejde, min tilværelse. Det er jo en lyst, men den kommer kun til udtryk ved at være baseret på en altid raserende tvivl, følelse af tvivl. Og altså, dybest set også en virkelig fortvivlelse i form af depression og i form af altså en følelse af, at det jo ikke er noget, der fører til noget. Jeg tror ikke, der er nogen kunstner af betydning, der ikke kender til alle tre begreber i samme person, i samme oplevelse af verden. Man prøver at formulere sig selv ud af verdens fortvivlelse. Jeg laver sådan set en slags menneskefælde. Jeg finder nogle folk og sætter dem ind i en bestemt ramme. Det er noget af det, der har drevet min dokumentarisme. Det udforskende i filmsproget, det bruger jeg til at... Ja, til at man kan godt sige det, at det er som en terapi. Det er for at blive klarere i hovedet. Det er for at bekæmpe kaos. Altså kaos er den overvældende mængde af virkelighed, som jeg synes, man konfronterer. Også mig. Jeg lever i kaos, kan man sige, som mange mennesker gør, og prøver at skabe orden i tilværelsen. Og det kan jeg gøre for mit vedkommende, kun ved at skabe. Ikke skabende situationer, så føler jeg, at jeg drukner. Og den følelse kender jeg særdeles godt. Depression? Depression, det er en plage, noget som man må prøve at overvinde, som jeg kender meget godt til.
depressionen, det er en ledsager gennem hele livet, eller det depressive. Og det gælder jo så at finde en måde at indhegne den på. Men jeg har opdaget, at det bedste kur er faktisk Haiti. Den mærkelige erfaring, det kan man jo sige, det er, at det ydre kaos i Haiti har en stærk beroligende virkning på mit indre kaos. Jeg har set i mit eget liv, at melankolien, det er jo ikke fjernet af at have en stor tilfredsstillelse af ens lyster. Jo mere lystfuldt liv man lever, jo mere spiller melankolien ind. Altså dermed kan man også sige, at døden er til stede. Men altså, jeg er overbevist om, at de ting hænger sammen. Det er jo også derfor, at i den haitianske mytologi, i voodoo-mytologien, der er de ånder, som repræsenterer døden, de repræsenterer også samtidig seksualiteten. Voodoo? Voodoo, det er at synke ned i nattemørket. At prøve at orientere sig. When Jørgen was filming a staged voodoo scene, I could see the problems he could face with this film. Hele det flygtige, det er vanvittigt svært at indfange. Det er udfordringen for mig, den her film. Den tvivl er der hele tiden. Den er ved at fortære mig op samtidig. Det er den, der giver utrolige skrivehæmninger i perioder og giver i det hele taget problemer med, at man føler altid, at når man er i gang med et stort arbejde, så står man på kanten af en afgrund. Og hvis man laver en fejl, så falder man ned, og så er det slut. Tema i Udenrigskorrespondenten. Kan han elske? Kan han stadig elske? Kan han dø? Det spørgsmål stilles 2-3 gange i filmen. Og hvorfor er de to ting forbundne? Jamen, det er de jo i litteraturhistorien, det er de i kunsten, det er de i operaen, det er de, tror jeg, automatisk i ens forestillingsverden. De to størrelser trives side om side. I Haiti er det meget, meget tydeligt. Altså i voodooens verden, der er det den samme gud, der repræsenterer døden og seksualiteten. Det, der interesserede mig, det var at lade en fiktion foregå i virkeligheden. Altså i en dramatisk, aktuel, politisk virkelighed. Det var jeg meget interesseret i. Vi spiller en rolle som et kamerahold fra dansk fjernsyn. Det er en historie om at miste illusionen om at kunne sige noget, som giver mening. Og det tror jeg er en ting, som rammer mange kunstnere, og som også altså, er meget udbredt, som på en måde næsten er mytologisk hører til journalistprofessionen. Opløsningshistorien, selvdestruktionen, det er jo en slags klassisk tema. Det er et tema, som man på en eller anden måde har lyst til at tage op igen og igen. Der er nogle situationer i den film, som er virkelig, virkelig stærke. Som da han går ind på politistationen i downtown Port-au-Prince, en meget berygtet politistation. Der var vi lidt nervøse, og det var en delvist improviseret situation.
med min interesse for, at det, der vises, skal være virkeligt, så er det klart, at det kildrede mig enormt, at det var virkeligt. Det er en slags balanceakt mellem virkeligheden og en medbragt fiktion. Og den synes jeg er spændende. Jeg synes både, den er spændende rent formelt, altså film, sprogligt og kunstnerisk. Jeg synes også, den er etisk interessant selvfølgelig, og den kilder visse sanser, altså ved at den måde, den spiller på det der, denne dobbelthed mellem virkelighed og fiktion. Jamen, jeg synes kun, det er sjovt, hvis der tages en risiko. At forsøge noget helt nyt, som er kunstnerisk dumdristigt, som man kan brække halsen på i metaforisk betydning. Det er en eksistentiel leg, der foregår der, og det er jo ikke en leg, som man kan tage let. Det, der sker til sidst med vores korrespondent, det er, at han prøver at holde sammen på sig selv. Man kan se med det blotte øje, at han er ved at gå i opløsning, og han involverer sig i foretagender, der er dømt til at mislykkes. Så er det klart, at i den situation, der kommer kærligheden ind, altså en forelskelse ind som en mulighed for frelse, som et livstegn. Som måske har den evne at kunne genopvække ham til et nyt liv. Da hun så forsvinder, så indgår det jo i hans følelse af at virkeligheden fordufter. Han har opløst sig selv som professionel. Det er ikke selvbiografisk, men jeg kender til følelsen af at miste fornemmelsen af, at noget som helst er noget værd. At intet er. Intet giver mening. Den følelse kender jeg udmærket godt. Der blev jeg skubbet i vandet i skolesvømme, og det har gjort meget dårligt indtryk på, må jeg sige. Jeg kom aldrig over den der oplevelse af ubehag og tvang. Jeg kan ikke være i et bassin, hvor jeg ikke kan bunde, simpelthen. Det kunne simpelthen ikke falde mig ind og være nede i den ende deroppe. Jeg ved, jeg vil panikke. Fristet af at teste min manglende mod, det er jeg sgu ikke.
altså hvis man skal forstørre det perspektiv, så er det udmærket at have nogle grænser i livet, det synes jeg. I huset i Haiti, så somtider, så bruger jeg det til at komme væk fra en dårlig fornemmelse. Gå ned i poolen og tænke, nu glemmer jeg alt det der. Nu skal jeg kun koncentrere mig om min krop og sanseligheden ved at være i vandet. Og det er absolut en måde at bekæmpe uro på og depressivitet. Det er det. Despair? Den findes. I en panisk periode i København i slutningen af 80'erne, der opsøgte jeg efter tur alle de ledende psykiater, en efter en, indtil cirklen blev brudt, ved at den første psykiater opdagede, at jeg så de andre, hvorefter han cuttede mig af og sagde, nu kan du ikke komme mere her hos mig, så jeg opdagede, at du snakker med alle de andre også. Sker det her. Som på, jamen det samme så som afslutningen af en vigtig del af mit liv, faktisk. Jeg kunne slet ikke forstå, hvad der skete. Der er en mærkelig rumlen, voldsom rumlen, som blev så steg i styrke. Jeg troede først, at det var en chok. Hele mit hus rystede helt uvandt meget, helt vanvittigt meget. Og jeg forstod ikke, at det var et jordskælv. Overhovedet ikke. Jeg var faktisk paralyseret. Jeg kan bedst beskrive det ved at sige, at det var en slags billeder fra en horror movie i slow motion, uden sammenhæng. Så hørte jeg Beleks stemme, som råbte op nedefra ham på vej op. Han risikerede sit liv ved at komme op. I only heard in my head, go up, to find you again. That's what happened in my head. No, I said. I suppose not leave Jørgen up there. I must go. Og så jeg, han kom op af spiraltrappen der, som vi kender så godt. Kom han op helt hvid i hovedet af støv. Jeg greb computeren. Og da vi kom ud i haven, der var nabohusene faldet ind. Og svimmepoolen var næsten tom for vand, men fyldt med murbrokker. Det vil sige, at hvis vi lagde os ned, så kunne vi mærke, at det rumlede under en. Var på intet tidspunkt i panik.
Tværtimod var jeg uhyggeligt rolig. Hvis der var faldet sammen, mens vi var derinde, så har vi ikke overlevet. Det er helt givet. Og der skulle ikke meget til. Der skulle kun det næste skælv til, så røg vi ned. Så man har haft en oplevelse af at livets tilfældighed. Altså, og hvor tæt døden er på. The earthquake Jørgen experienced in January 2010 killed more than 300,000 and made around 1 million homeless. Det var meget mærkeligt stemning. Det var meget, meget varieret, kan man sige, hvordan folks reaktion var. Nogle grinte, fordi det var for uvirkeligt til at forstå. Og andre var skreg og følte, at Gud, det var Guds straf. Så jeg mener bare, vi var heldige at komme ud. Fordi altså, situationen var ikke holdbar mange dage. Denne her katastrofe slår Haiti ned på den absolutte bund. En række billeder, som sagde alt om, hvor galt det var i Port-au-Prince. Altså, jeg troede ikke mine egne øjne. Det var fuldstændig surrealistisk. Præsidentpaladset, der var en bryllupskage, der var trådt ned med nogle barnefødder og sådan noget. Ikke? Når man oplever, hvor voldsomt og omfattende katastrofen er, så bliver perspektivet jo ganske voldsomt ændret. Altså, så forsvinder den der meget tætte koncentration om sit eget tab. Det bliver aldrig så vigtigt for mig. Mit eget tab, altså huset, udsigten til, hvor jeg skulle hen og mine ting. Jeg føler mig hjemløs. Det gør jeg. Altså, jeg har ikke noget hjem nu. Og jeg havde jo altid den fornemmelse, når jeg var færdig med at være i Danmark hvert år, og så skulle jeg hjem. Så skulle jeg hjem til mit hus i Jacmel, hvor jeg havde alt det, jeg havde brug for. For at kunne fungere, for at kunne skrive, for at kunne komme videre med mit liv. Den fornemmelse er jo, den er der jo ikke mere. Det giver jo en forfærdelig utryghed, ikke? Som kan man sige er en direkte følge af, at jorden rystede de døgn der. Ikke? Fører mine følelser gennem livet. Jeg har ikke, det er ikke uvant for mig, at jeg er bevægelig af omstændighederne. Et hvert farvel i livet har gjort stærkt indtryk på mig. Three years after I first met Jørgen, we are back in Copenhagen. It's time for the premiere of his new film, Erotic Man. I'm asking him to talk about the meaning of his whole life being an observer, governed by his senses. Man er jo i og for sig kun det, man har med. Det, jeg har set, det, jeg har indenbords. Ja, det tror jeg, det, der giver mening for mig. Altså, det er det, der definerer mig som person, hvor jeg er nu. Jeg ved ikke, om jeg kan komme det nærmere. Jeg tror måske, at hvis jeg skal uddrage noget af det der de seneste måneder, så er det vel, at man bliver lidt mere taknemmelig over det, man har. Jeg fik en dødserfaring der. Den er helt klart, at det er den, der danner min horisont i dag, mit perspektiv på livet i dag. Sjovt nok har jeg ikke været deprimeret, efter jeg kom over det her jordskælv. Det er ikke sådan, at jeg er dybt deprimeret over at have mistet det hele og skal starte forfra. Jeg er mere overbevist om end nogensinde, om at kærligheden
kan føre til noget, er noget der betyder noget konstruktivt for ens liv. It's soon time for the premiere. His audience will then see and judge this new film Jørgen called his cinematic testament. Det er en meget enkel agenda, jeg har. Jeg vil stimulere deres fantasi. Jeg vil have dem til selv at opfatte livet som en legeplads. Med en invitation til at være nysgerrig over for verden, over for livet, over for fremmede forhold, at virkelig bevare lysten til at opleve. Ja, men jeg har en lige så stor forfængelighed som alle andre med hensyn til deres renommé. Altså, jeg vil gerne huske som en person, der har sagt noget vigtigt i tiden. Men jeg er meget bange for filmen, og det er måske fordi den betyder så meget, at det er en slags testamente i den. Altså et testamente i forhold til både filmsprogligt, og måske også, hvad skal man sige, færdiggørelsen af hele den serie af film, som handler om livet i Danmark, det gode og det onde, det perfekte menneske, det lejende menneske, og ikke mindst nu taler om kærligheden. Det er måske den sidste sonate i det livsværk, kan man sige. Det er mit mest ambitiøse værk, tror jeg, hvis det lykkes, som jeg har tænkt mig. Gennem gadens støv. Hun ser, hvor hun træder. Jeg ser hende gå i gaden. Erotic Man is not well received by the audience. Did the film lead us into the fog of sexual morality? Some critics labels the film as ridiculously exploitative and vaguely racist. He was even called a calculating masturbator. Jørgen is also described as doing Playboy-style tits and ass cinematography. And the film is called a colonialist project, more laughable than offensive. Forelsket, snarere betaget, vil nyde hende, nyde. Jeg er ikke drevet af, hvad jeg kan fortælle andre mennesker om livet. Jeg er mere drevet af, hvad jeg selv kan prøve at forstå af livet ved at lave de film og skrive de digte, som jeg gør. Og så alt, hvad der følger med, det publikum, der følger med, dem, der forstår det, jamen det er ekstra for mig. Jeg har aldrig et budskab. Jeg har ikke nogen bestemt historie, jeg absolut vil fortælle eller overbevise folk om. Jeg siger jo med stolthed, at jeg altid tænker på, at mine vigtigste værker ligger foran mig.
Jeg har aldrig følt mig tiltrukket af tanken om, at nu kunne man så nå til et bestemt punkt, hvor man med en vis berømmelse, og så kunne man bare lave nogle film sådan lidt lettere. Det vil jeg ikke. Jeg er ikke interesseret i at lave noget, jeg kan alt for godt. Jeg vil hellere lave noget, som jeg ikke kan. Altså, jeg er jo belemret med, at jeg har en høj bevidsthed om, at jeg lever et eller andet sted i universet. Og at jeg er i stand til at stå uden for mig selv og se mit eget liv. Det kan være en kæmpe fordel, hvis man er kunstner. Men det er jo også en belastning. Det er en belastning, at man hele tiden kan se og vurdere sit eget liv. Det kan godt være, at jeg har stillet mig for meget til rådighed, men jeg håber bare, at du behandler mine betroelser i den ånd, de har sagt. Jeg regner ikke med, at du vil dolke mig med det, jeg har sagt til dig. Jeg tror, min ærlighed er mit kort. Ikke? Det er ikke en taktisk overvejelse. Det er bare, at jeg kan næsten kun være ærlig. Altså, forstår du, hvad jeg mener? Kierkegaard has learned us that a life lived aesthetically or as an observer is not enough. Like Jørgen experienced a catastrophe, or maybe an artistic downfall, you will sooner or later despair. Var det i orden, bestod jeg? Nå, jeg glemte at begrænse mig, det er klart. Det er jo typisk for mig. Er det okay? Hørte du det, Marianne? Ah, det er jo stumplet mange gange, ikke? Ja, hvis det er færdigt, så skal jeg op. Det er ikke noget, der skal laves om eller noget. Hva? Ja, smukt. Jamen, udleverede jeg mig med nogle af tingene, eller hvad?